dette er Fjord News Live, og klokken er 16.00. Maja Fjord er igen i fare for en overbestand af alger, og dette gør, at iltniveauet i vandet er faldet til en faretruende lav niveau. Og dette vil Sofie fortælle os mere om ude i feltet. Jeg står her ved Maja Fjord, som er i fare for en... Kører kameraet, eller hvad? Det skulle jeg meget gerne. Jo, den er rød. Go! Ja, jeg står her ved Maja Fjord, som igen er i fare for overbestand af alger. Det vil ekspert Kirsten Balle fortælle mere om. Ja, Maja Fjords isindhold har ikke været så lavt siden siden 1964. Det er på grund af det stigende algeindhold, som er i fjorden. Dette er med til, at plantelivet og generelt det andet dyreliv begynder at miste ilt og så dør. Tak til. Og hvordan kan vi så løse det her problem? Jamen det kan vi jo ved at sætte et rengøringshold ind. Og det her rengøringshold, det er ikke mennesker, men vi putter forskellige arter af fisk og muslinger i, som er med til at holde vegetationen ved lige. Og det gør de så, og det bliver gjort ved, at de her fisk og muslinger, de spiser algerne. Der er dog ikke tale om, hvor mange forskellige arter og hvor mange af de mange fisk af de forskellige arter, der blev puttet ind. Men det får vi at se, og vi håber på det bedste. Tak for det. Tilbage til studiet. Det lyder som en idé. Rebecca, hvad er det ellers sket? Der opstod i fredags tumult på Body Holly. Det meldes, at der blev lukket mistænksomme personer ind på Body Holly i Hobro, hvilket endte i et slagsmål. Vi vil nu gå videre til Sofie. Tak Jesper. Jeg står her ved Body Holly i Hobro, hvor der i fredags startede et slagsmål. Og jeg har så fået lov til at snakke med en af dem, der var med i slagsmålet. Og han har så forvalgt at blive anonym, men han kan fortælle os, hvordan slåskampen startede i fredags. Hej. Hej. Og håber, har du fint. Er det med krydsen og silikone? Nej, det er det ikke. Men kan du fortælle os, hvordan slåskampen startede i fredags? Jeg fik vist taget en masse den aften og fik folket en længere tøs. Var det noget for dig? Nej tak. Ja, tilbage. Og optøjeren på Body Holly blev dæmpet der. Er du okay? Tak Jesper. Som I kan se, det har været forholdsvis godt. Der kommer et højtryk fra vest og går stille over mod Sjælland. Og senere på eftermiddagen vil der være højt solskin på Sjælland. Ja, Jesper. Der opstod i fredags tumult på Body Hold. Hvor var du fin? Er din krydser silikone? Nej, det er det ikke. Men... Dette er Fjord News Live, og klokken er 16.00. Maja Fjord er igen i fare. Over bestanden af alger. Tak, Jesper. Jeg står her ved Body Holly i Hobro, og der har jeg været i... I fredags nogle optøjer, det er det, jeg vil sige. Ja, jeg står her ved Maja Fjord. Nej, jeg skal ikke Yes, sir!